Hej. Hej. Jeg vil lige give nogle tips til begynderen om, hvor man skal placere sine springere og løbere. Springeren skal helst stå ind mod midten. Den springer her, den dækker de to felter, og den springer her dækker de to felter. Og det er godt at have lidt styr på centrum. Det er ikke godt, springeren de bliver stående hernede. De står bare og spærrer for tårnene, så de ikke kan komme ud. Springeren skal helst ud før løberne. Og hvis vi kigger på den her springer, så har den tre gode felter. Det kan være derover, men også derop og derop. På det her felt og på det her felt, der truer de jo det her ømme punkt i sorts kongestilling, og det er jo tit godt at komme derned. Her laver en gaffel på dronningen og på tårnet. Og vi ved jo også, at hvis man får en løber derned med skak, eller endda får dronningen derned, det kan både være med skak og mat, så er det jo rigtig godt. Og det samme gælder for den her springer. Den har jo også tre gode felter. De tre felter der, og den kan også komme derop og derop. Og her har vi også en gaffel, endda med skak, og som truer tårnet. Løberne derimod. Dem skal man helst have åbent for, inden det går alt for lang tid. Fordi ganske vist kan man godt få springeren ud, men tårnet kan jo stadigvæk ikke komme ud. Man kan dog sige, at hvis man får de bønder herud, det er også godt med hensyn til centrum. Så dækker løberne allerede en hel masse felter ude på brættet, uden at de bliver flyttet. Så det er derfor, springeren helst skal ud først. De laver først gavn, når de kommer herud. Og hvor skal løberen så stå? Ja, hvis vi kigger på den løber her, så har den normalt fire felter der. 1, 2, 3 og 4. Hvis sort har spillet f.eks. bunden ud her og springeren ud, så er det tit godt at stille den der. Så laver man en binding på springeren. Og det kan være meget generende for sort. Men det er også tit godt at stille løberen der. Der tror den jo det her ømme felt. Og det har vi jo set i mange partier. Hvis den skal stå der, og det er også godt i nogle partier, så skal man helst have den bund ud her, så man ikke står og spærrer for den bog. Og hvis bønderne står sådan der for eksempel, og er låst der, så står løberen faktisk rigtig godt her og peger ned mod sorts kongestilling, hvis de står her, hvis han har fået rokeret, så står den og peger derned. Jeg stiller dem lige lidt tilbage, nogle af dem i hvert fald. Hvad skal vi tage tilbage? Dem her. Fordi hvis vi nu har en stilling noget lignende det her, hvis sort har lavet en binding på den der springer, ligesom vi så herop, så kan det altså også være godt at stille løberen der. Fordi så er springeren ikke bundet mere, så kan den komme ud og lave de ting, den skal. Og hvis sort finder på at slå den, ja, så kan man slå med løberen, og så behøver man ikke at ødelægge sin bundestilling. Så kan man stadigvæk fint rokere herover, og så står bønderne stadigvæk fint foran kongen og beskytter dem. En helt anden mulighed med løberen, det er, at man har spillet den der bonde ud. Og så kan man stille løberen der. Og her står den også og virker ned gennem hele brættet. De der to centrale felter, det er godt at tro dem. Den står også og truer springeren, som tit vil stå her. Og så kan den jo komme i fare, hvis sort har spillet den bonde her frem. Så bliver der også en binding ned mod tårnet. Og lige pludselig så kan løberen måske få held til at slå tårnet. Så det kan også være et godt sted at stille løberen. Man skal bare huske på, at den helst skal blive stående her. Fordi hvis man nu for eksempel bytter den af mod en springer her, så er hvid meget svag på de her hvide felter. Og det kan være farligt, hvis sort stadigvæk har sin hvidfeltede løber. Den kan komme ned og true der. Og den springer, hvis den kommer derover, kan den også hurtigt komme derned. Og hvis sort får dronningen med, det kan blive rigtig farligt. Man kan se her, hvis dronningen kommer ind, så bliver der skakmat der. Eller hvis den springer kommer ned, så står den jo fantastisk der. Og presser kongen ind i hjørnet. Det var lige nogle tips om springerne og løberne.